Lukas, først og fremmest, velkommen til Esbjerg og til EFB. Prøv at beskrive dine følelser lige nu. Tak for det. Men det er sådan lidt nervøs følelse, men også meget, meget glad for det. Det er den der, man har den mavefølelse, at det skal blive fedt det her. Man vil bare komme i gang på en måde. Hvad var det, der gjorde, at du blev overbevist om, at EFB er det næste rigtige step for dig i din karriere? Hvad skal man sige? Selvfølgelig, Esbjerg har man jo hørt meget om, at det er jo en virkelig, det er en kæmpe klub og en god klub. Og så der gør det jo selvfølgelig, at okay, hvis en klub som Esbjerg siger, at det er interesseret, så bliver man selv også hurtigt interesseret. Og så selvfølgelig, man snakker med træneren og får et godt snak der, og hvordan han ser på mig, og hvad han tænker, man jeg kan give til det hold her, så har jeg en virkelig god følelse af det. Fansene kan sikkert google sig frem til, at du er 30 år fra Sverige. Det kan man faktisk ikke høre. Og senest har spillet i Vendsyssel. Hvis du skal beskrive dig selv som målmand, hvilke ord vil du så sætte på dig selv? Det er altid svært at sådan beskrive sig selv, synes jeg. Men jeg har vel min min X-fact, eller man skal sige, det jeg synes er sådan, mit bedste, er jo mit spil med fødderne. God afleveringsspil, både langt og det korte spil. Og en god skydstopper, altså god til at tage skyd, synes jeg. Det er altid svært at synes. Men det er vel det, som man skal sige, at det er vel lidt, lidt X-factor på en måde. Så er du jo en af de ældre i den her trup nu. Du har oplevet mange ting, har spillet blandt andet 69 kampe i den bedste række i Sverige. Mm. Den erfaring, hvordan skal du nu bruge den? Men det er vel noget, man har bag i ryggen og i rygsækken. Og sådan skal man vel ikke tænke over det så meget. Man skal ikke prøve at gøre noget ting, som ikke er mig. Klubben har jo valgt at signe mig på en grund. Så det er vel næsten bare at være sig selv. Og sådan så prøve at være stille og roligt og var en god fyr i omklædningsrummet udenfor, og sådan bevise, at man er en god målmand på banen. Så det er vel det svar der. Og bare for sig selv, så godt det går, så tror jeg, det kommer at blive fint. Der er stadig lidt over en god måned til sæsonstart. Hvad bliver dit fokus nu? Fokus er vel først, jeg vil lære at kende alle drengene holdet og lave med deres navn. Det er vel det første, og det starter vel i morgen, tænker jeg. Og sådan er det bare at komme ind og træne godt, og forhåbentlig få gode kamper, og vi kommer sammen som hold og lære at kende første forsvarsspillende, og hvordan vi skal arbejde for ikke at lukke ind mål og sådan. Ja, det er vel det. Og så komme ind i klubben og komme ind i byen og alle der, lære at kende de mennesker, der arbejder her, og fansen og sådan der. Det er vel det. Endnu en gang velkommen til. Tak for det.